Den, der helt præcis kan fortælle, hvordan man får fat i nøglen til paradis. Hvem man har et svar? Jeg tror nok, jeg har. Først må man finde sig en mand, og jeg ved, I kan. Hvis I spørger, hvordan det skal gribes an, hør så, hvordan han let bliver sat i brand. Send ham et uskyldigt blik i måneskin. Ja, det er et gammelt og prøvet trick. Men husk, på bunden er han fuld af romantik. Giv ham så kys i tusindvis. Han der før var i, står nu der med nøglen til paradis. Brug din fantasi, og fælden klapper i. Ingen mand går ram forbi, når først er vi starter en lille angrebskrig. Med kys og kærtegn og kvindelig poesi. Så falder de i stribevis, og du ved præcis, hvor du henter nøglen til paradis. Gør du ligesom jeg, du, så går det som en leg.